En lille ting, som jeg er til at glæde af, er at kunne indsætte sådan nogle afkrydsningsfelter for at holde styr på, hvilke sekvenser jeg har nået i løbet af et modul. Og man kan indsætte de her felter under hjem, så er der en hel række forskellige mærker, man kan indsætte. Og jeg bruger altså kun den her, der hedder opgaver. Så nu fremkommer der sådan en lille boks, og den kan man så krydse af, eller man kan lade være. Man kan også se her, at Control 1 også fører frem til den her boks. Så det kan man altså også vælge at trykke. Og hvis jeg trykker det igen, så hakker den af. Og hvis jeg trykker det igen, så forsvinder hele balladen. Og jeg kan markere ved at trykke Control Alt et par gange. Og så få de her bokse frem for al teksten i en af de her kasser. Så jeg ikke skal sidde ved hver eneste linje og tilføje sådan en boks. Man kan ændre på, hvad det er for nogle mærker her, der er på de første 9 genvejstaster her, altså Control 4 giver sådan en vigtig, og jeg har så sat Computer som Control 2, og det ændrer man selvfølgelig her under tilpas mærke. Men der kan jeg prøve at vise over for eleverne, om det er en sekvens, hvor der skal bruges Computer eller ej.